Jeg hedder Heidi Linderud, og jeg har sammen med min mand, Kim, to børn på 5 og 8 år. Og professionelt arbejder jeg som organisationskonsulent og nu også familiecoach. Og det, jeg har fået ud af at tage familiecoachuddannelsen, det er rigtig mange ting, både personligt og også professionelt. Og jeg oplever også, at det er de to planer, vi faktisk er gået meget i dybden med på uddannelsen. Vi har blandt andet lavet en livsrejsebog, hvor vi har kigget på hele vores liv, faktisk fra vi lå i vores mors mave år for år. Og det har givet mig er, ud over at jeg selvfølgelig har kigget på mine hensigtsmæssige og uhensigtsmæssige mønstre, så har det givet mig, at jeg virkelig har oplevet, hvad det er for nogle mennesker, jeg har i mit liv, og hvad de betyder for mig. Og jeg har også fået sat ord på det og fået talt med de mennesker om, hvad de betyder for mig. Det har været meget, meget rørende for mig. På uddannelsen har vi også arbejdet med metoder og strukturer for den adfærd, som vi har som forældre. Vi kalder det forældrefælder. Og dem bruger jeg jo selvfølgelig også i kraft af, at jeg er forældre, og jeg har rigtig mange af dem. En af dem, jeg arbejder meget med nu, er at give mine børn mulighed og tid til at leve deres følelser ud. Både dem, vi ikke synes er så pæne, men også de gode følelser. Og professionelt bruger jeg det selvfølgelig også i forhold til familier. Og noget af det, som jeg virkelig har fået øjnene op på den her uddannelse, er, at når der er noget, der ikke fungerer i en familie, så er det forældrene, der skal kigge på det. Det er ikke børnene, der er problemer. Inden jeg tog den her uddannelse, kunne jeg godt se på en familie og se på, at de måske har et barn, der ikke rigtig trives og ikke fungerer. Og det, jeg har fået øje på her på uddannelsen, er, at det barn faktisk viser, hvad den her familie har behov for. Så der ligger rigtig meget guld gemt i de børn, som vi umiddelbart synes ikke fungerer. Til dagligt arbejder jeg også med grupper og teams i virksomheder, og der bruger jeg også rigtig meget af den viden, jeg har fået på den her uddannelse. Jeg føler egentlig, at jeg har fået sådan en ekstra dybde i de mennesker, jeg arbejder med der, fordi det, der jo sker med os, er, at den adfærd, vi har i grupper, den har vi bragt videre fra vores tidlige familie, eller vores første familie, den familie, vi er født ind i. Og det giver mig rigtig meget i forhold til de grupper og de konflikter, jeg ser på arbejdspladser. Og have den her viden med omkring, hvad er det for en adfærd, der er i familier, hvad er det, vi forventer af hinanden i familier, hvad er det, vi får med os som børn. Og så må jeg bare sige, at der er rigtig mange familier, der står i kø for at få familiecoaching. Der er et kæmpestort behov. Og det er ikke kun familier, der har store problemer. Det er også familier, der bare har lyst til at se på, hvad er det for nogle værdier, de har i familien, og få det bedre sammen og få mere tid sammen. Så det er en super fantastisk ting at komme til en familiecoach. Det, der har givet mig allermest, det, der har forandret mit syn allermest, det er det her med, at problembørnene viser det en familie har behov for. Det er det, jeg har fået allermest ud af. Det, vi jo mange gange oplever, det er, at det barn eller det menneske har det dårligt, har det skidt, ikke fungerer i dag, fordi de ikke bliver mødt. Men i virkeligheden, så har de børn eller de mennesker fået øje på nogle behov, som de har behov for i deres relationer, i deres familie.